Optagelsesprøven til lydproduktion og sangskriverlinjen på Sankt Anna MGK var 30 minutter. Bagefter får du en mundtlig evaluering og en karakter efter 7-trinsskalaen. Hvis du er i tvivl om, du er dygtig nok til at komme på MGK, så vil vi råde dig til at tage en snak med din egen musiklærer, en der kender dig. Og så skal du vide, at du under alle omstændigheder er meget velkommen til at søge MGK og komme til optagelsesprøve. Skulle du ikke få en plads på Sankt Anna MGK, så vil du på baggrund af prøven få en konstruktiv evaluering, som kan hjælpe dig med at træffe dit uddannelsesvalg. Til prøven vil der sidde 3-4 personer. Der vil være en prøveleder. Der vil være en fagcensor, som også arbejder med lydproduktion eller er sangskriver, ligesom dig. Og så vil der være en gennemgående ekstern censor, som hører alle optagelsesprøver, så vi sikrer, at alle bedømmelser er fair. Måske vil MGK-koordinatoren også være til stede. Ved prøven vurderer censorerne, om du i løbet af de 4 år MGK varer, kan opnå et niveau, så du kan bestå en optagelsesprøve ved en videregående musikuddannelse. Når du søger ind på lydproduktion eller sangskrivning, skal du på forhånd indsende nogle af dine produktioner. Du skal indsende lydfiler til os, og du må højst sende 20 minutters musik. Hvis du søger som sangskriver, skal du også sende tekster og eventuelt noder eller lead sheets. Derudover skal alle ansøgere indsende en skriftlig motivering. Skriv, hvorfor du søger MGK og hvad du forventer at lære. Beskriv den musik, du sender til os. Fortæl om, hvordan du arbejder. Beskriv også den undervisning, du har fået, og fortæl om din samlede erfaring inden for lydteknik, produktion eller sangskrivning. Hvis du søger ind på lydproduktion, så skal du til selve optagelsesprøven løse en praktisk opgave sammen med en af vores lærere. I skal i fællesskab påbegynde et mix af en kort flersporsoptagelse. Du skal fortælle, hvordan du vil gribe opgaven an og hvad du hører undervejs. Så styrer vores lærer knapperne og laver de justeringer, som du foreslår, imens I snakker sammen om det. Hvis du søger ind som sangskriver, så skal du fremføre 2 af de sange, du har indsendt. Du skal akkompagnere dig selv på f.eks. guitar eller klaver, eller synge til tracks, som du selv har med. En vigtig del af prøven for begge typer ansøgere er en samtale omkring de indsendte sange eller produktioner. Til samtalen kan vi også snakke om noget af det, du har beskrevet i din motivering. Til slut vil vi teste dit gehør, og det gælder for både lydproduktion og sangskrivning. Du skal eftersynge små melodier og akkorder, som bliver forespillet på klaveret, og til sidst skal du lave en rytmisk imitation, det vil sige klappe rytmer efter. Der er 2 datoer, som er vigtige at huske. Senest 1. februar skal du ansøge MGK. Herefter kommer du til optagelsesprøve. Senest den 1. marts skal du indsende din personlige ansøgning til gymnasiet. Det er vigtigt, at du husker at søge begge dele. Det er ikke nok kun at søge MGK. Du får besked, om du har fået en plads på Sankt Anna MGK den 28. februar. Vi glæder os til at høre dig.